Vi præsenterer fremtidens affaldssortering, affaldsskakt 2.0. Skakten har til formål at gøre det nemt at komme af med sit affald. Med vores løsning skal du som beboer i et nybygget lejlighedskompleks kun lige ud af din dør aktivere affaldselevatoren, vælge den affaldsgruppe, du vil smide i ved at trykke på touchpanelet, som er placeret på hver enkelt etage, og så gør vores system resten for dig. Hvis du er i tvivl om, hvor dit affald hører til, kan du trykke på hjælp-knappen og få at vide, hvilken af 5 affaldsgrupper, der er den rigtige. Senere hen vil der være AI med sensor, der sørger for, at skraldet kommer i den rigtige container og giver dig feedback, hvis du har valgt den forkerte container. Når du har trykket på touchpanelet og valgt affaldsgruppe, vil der åbne en luge på 40x100 cm, hvor du så smider dit affald i. Inde i skakten er der en affaldselevator, der kører imellem etagerne. Denne elevator har en lem i bunden, der åbnes og afleverer skraldet til sorteringsmekanismen, der afleverer videre til den valgte container. Når du har aktiveret affaldselevatoren, vil alle andre luger end din være låst og kan ikke aktiveres. Når du har smidt dit affald i elevatoren, lukker du lugen, og elevatoren kører ned i bunden af skakten. Her er der en sorteringsmekanisme, der fører affaldet til den rette container, altså den af de 5 affaldsgrupper, du tidligere har valgt på touchpanelet. Under sorteringsmekanismen i kælderen af det nybyggede lejlighedskompleks findes de 5 store containere, der er inddelt i affaldsfraktioner. Med affaldsskakt 2.0 er der kun ét sted affald skal smides hen. Det er indendørs, lige ved hånden. Løsningen har et overskueligt og let betjent touchpanel. Lige noget for den travle borger og den trætte studerende samt miljøet i fremtiden.